Hey, what up? Jeg er live på Twitch med facecam. Vi skal spille en hel masse StarCraft og ja, en hel masse, som sagt. Vi skal spille langt ude på natten. Så det skal nok blive hyggeligt, hvis nogen af jer gider at kigge forbi. Eventuelt lave en profil på Twitch, så skrive lidt med mig imens, så sådan. Og jeg vil lære jer derude, og hvordan man spiller StarCraft, så ja. Og så skal jeg også selv prøve at udfordre mig selv med et eller andet, så jeg håber, I vil. Så vi ses, ha' det godt.